Ja, goddag. Velkommen til programmet. Nej, I dag er vi samlet hjemme hos vores fætter Ahmed. Og med vores yngre fætter Hanifi, a.k.a. Chilifi. Det er fordi tidligere på dagen snakkede vi om chili og sådan noget, og den der et af verdens stærkeste chili, habanero. Hvor Hanifi han påstod, at det ikke var så slemt som folk de gjorde det til, og der er bare noget man skal tykke rigtig hurtigt, og så ville det gå væk. Men så fik jeg ordnet noget sammen med fætter her. Ja, selvom han prøvede at gemme det fra os. Så fandt vi sgu nogle chili alligevel, habaneroen her, et af verdens stærkeste. Det ser godt ud. Og derfor siger vi til Hanifi, challenge accepted, siger han. Selvom fokus er dårligt, sådan. I vælger sgu, fordi jeg tager sgu helt fint meget. Du gør det bare, eller hvad? Jeg tager ikke rigtigt. Derudad. Bare derudad. Skal vi tage den store eller hvad? Vent. Tag den store. Vi tager den store selvfølgelig. Det der, Okay. det rammer, mand. Nej. Nu er vi klar. Okay, jeg sætter lige kameraet her. Døber den første, eller hvad? Selvfølgelig gør vi det. Husk, du skal ikke tage det hele. 2 sekunder. Det er alt for meget det der. Alt for meget. Wallah der. Alt for meget. Det er alt for meget det der. Du skal ikke skære så meget væk. Lidt mindre. Kom nu. Sådan der. Sådan der. Præcis. Hak, du tager alle kronene ud. Nej. Jo, det der, det skal også i munden. Det skal også i munden. Nej, Det skal også i munden. Det skal i munden, det der. Hanifi, nej. Det skal også i munden. Prøv så mange korn, der falder af. Det bliver til grin over Facebook. Det bliver lagt på Facebook. Tag begge to. Tag sammen nu. Sådan sådan der. Stik den ind i. Ja, indad med den. Sådan der. Tag også de der korn. Tag de der korn med. Så ved vi, at han er ordentlig chili-fi. Der er lige en korn her. Alt med. Også på den anden side. Se på den anden side af kniven også. Måske der er noget. Okay, vi tager alt med, ja. Alt med, også den der røde. Skal jeg også spise den her stilk? Nej. Må jeg ikke spise den her også? Slap af. Nej, det mindste detalje er det vigtigste. Det bismillahirrahmanirrahim. Altså, hvad sidder vi eller? Kom nu, bare tag den. Hvad sidder med det? Jeg kan allerede mærke den. Kom nu, mand. Nej, kom nu. Tag en lille bid af den først. Tag en lille bid af den Må jeg først. tage den? Nej, så har du taget den der. Kom nu. Fætter, kom nu, Vend mand. dig op, kom nu, mand. Vend dig op. Kom nu, du er en patat, mand. Patatsen har det. Kom nu, Allahu Akbar. tag den hurtigt, tag den Chabu, tag den anden i munden. Kom nu. Ikke spyt ud. Ikke spyt ud. Ikke spyt ud. Har det tyk det? Tyk det, Hanifi. Wallah, du er en Tag den mand. der også. Du er en mand, Hanifi. Vend dig op. Mand op. Tag den. Kom nu. Nej, du skal tage den der. Finger. Nej, nu. Prøv at du skal tage den nu, ellers bliver det værre. Du skal tage den nu. Tag det hele på sammen, kom nu, mand. Wallah, du er Sådan, sej. vær fast på, du skal ikke rette den. Tag den lille del også. Kom nu. Hanifi, den der. Vend dig op. Det værste, jeg har lyst til, at den kan komme ud. Spis den. Også en lille del. Tag den. Det er bro. Kom lidt tættere på. Nej, lad være drikke den. Prøv at holde ud. 30 sekunder, kom nu. Prøv at holde ud. Potato-chiklerne. Jeg græder. Og den ånder, nej. Jeg kan bare mærke, den brænder mit ansigt, mand. Nej, da jeg spiste den i går, den nakkede mig. Han græder, mand. Lige hvor langt græder. Jeg fokuserer på hans tår. 2 sekunder. Den der. Part 2. Jeg kom til at stoppe den lige et par sekunder, men det er nok. Du kan bare lægge den sammen. Vi er på igen. Var det så lidt, som du sagde? Hvad? Var det så lidt, som du sagde? Hadouken! Fatality! Er det slemt? Er det slemt, eller hvad? Er det meget slemt? Wallah, er det meget slemt? Ja. Du kan ikke komme ud herfra. Der er låst. Achilmir. Åbn lige vinduet. Shit. Jeg kan ikke åbne mere. Det hjælper ikke, at du kommer ud. Tro mig, det gør det ikke. Ja, jeg kom til at pause den, mand. Det skulle jeg ikke Det gøre. er lige meget. Bare sætte den sammen, kan du ikke det? Gå sådan er det, mand. Gå sådan er det, mand. sådan af det, mand. Gad du, gå sådan af det, mand. Få det der kurven i hovedet, mand. Er det ved at gå væk? Der kommer tårer ud. Kan du mærke det i ørerne? Wallah. Prøv at snakke. Syng lige en sang. Syng lige en sang. Syng Drake, bro. Kom nu.
Start from the bottom over here. Kom, syng den. Vi har aftalt, at du skulle synge, bror, mand. Kom nu. Kom nu, syng lige. Har vi synge? Start from the bottom over here. Kom nu, mand. Kom til se videoen. Syng. Har vi prøv nu, mand. Start from the bottom over here. Start from the bottom over the whole team here. Prøv at synge. Jeg må lade. Hvis jeg forsøger at lade den. Vi sådan, det har Nu går det væk, Wallah. Prøv at forsøge det. Det er om lidt. Vil du have en til? Han græder, mand. Han græder, bro. Han græder rigtig meget. Din jeg tror, det er bare nu. Hvorfor er der den der papir dernede? Kan du ikke spille? Min læber, jeg kan ikke mærke dem. Min læber, jeg kan ikke mærke dem. Han græder rigtig meget, mand. Min kender de der springe, mand. Nå, Var det så let, som du troede? det var ikke så let igen, hva'? Hvad? Så er du ikke så rapkæftet mere. Jeg kan ikke snakke. Ayran doldular şuna bir daha. Lan ayran iç. Ayran iç. Ayran iç. Elleme. Yüzünü elleme. Ayran iç. Hvorfor har du den der rundt om munden? Er det fordi du er bange for, du spiller? Jeg kan ikke styre læberne, det er helt død. Nej, du kan ikke. Er det får man bedøvet læber, eller hvad? Ja. Er du med det, Maja? Okay, forklar lige. Kom nu må du forklare. Jeg kan anbefale jer den her. Den er faktisk bedre med. Det er ayran, det tyrkiske yoghurtdrik. Det var en god griner, den her. Ja, det var det. Gider du forklare nu? Nu har vi spurgt 100 millioner gange. Men det, jeg kan ikke tale, og jeg kan noget. Prøv at synge nu. Du kan godt synge nu. Start from the bottom now here. Kom nu. Hanifi. Du bliver nødt til at synge. Skal man også have kappen på, jo. Kom nu, så gør det. Ja, tak. Start from... kom nu, mand. Kom nu, mand. Start Det er from... lige når jeg kan sluge, og så kommer... Start from the bottom now Kom here. on, kom on. Nej, kom nu. Starter fra det. Starter fra det. Syng videre. Hold den lige. Og så er du en lille besmiller, inden du spiste den? Han tabte, og det var ikke så nemt, som du troede, det var, vel? Selvom du tykkede rigtig meget rundt i det. Nej, jeg tænkte ikke på at tykke. Vi burde bare holde hans arme og sådan noget. Det er nej, der er til. Er du syg, mand? Han mandede sig lige op lige før. Sådan er Sådan det. kan det gå, når man ikke passer på. Tror du, det er chancen eller ambulancen? Er det ikke det, de siger? Yes. Normalt, følg med, forstår du? Det er chili-fi. Chili-fi. Ikke hanifi. Men Ikke Achille. hanifi. Det er chili-fi. Og jeg hedder alligevel Achilla, du ved, Achili. Chili. Jeg græder. Okay. Hvad så? Det er faktisk godt nok nu, tror jeg. Men Du har stadig mærket det, eller hvad? det er lige når man ikke drikker, så kommer smerten igen. Han var væk, græder. Det er bare at drikke hele tiden. Ja, men bro, tror du det var lidt, Det er sjovt, at tjekke det rundt, men det er men Jeg kan ikke mærke mine ben lige pludselig. Ja, han sådan så jeg skulle stikke af. Ja. Wallah, jeg har lysten. Du skulle stikke af, mand. Hvad så, Hannefi? Det er i hvert fald ikke noget, jeg gør igen. Hvorfor? Måske i hvert fald ikke i det her par dage. Jeg skal lige glemme smerten. Du skal vente til du får noget i maven nu. Du skal vente til du får ondt i maven. Jeg kan i hvert fald mærke den synke ned. Den kommer om et par minutter. Kommer et par minutter, så får du sgu ondt i maven. Så ved du resten. Så kender du til resten. Jeg mener hvad? Hvem er du der for? Kom, spis lige. Jeg ikke spiser. Hvorfor? Fordi jeg er ikke lige så crazy som chili-fi, man. Nej, man. Jeg er det rigtige chili-fi. Chili-fi. Hey, wow, chili-fi.
Nudlerne har sådan noget. Hvad så op? Hvad? Vil du have en mere? Nej, tak. Hvorfor? Hmm? Det er meget sygt. Først det brænder i munden, så tænker man, okay, det er færdigt. Så er det bare lige så slemt nede i maven. Hvordan var det, Jeg Jens? får virkelig kramper i maven, mand. Kramper i Man må maven? sige, en ting, at vi fandt ud af fra internettet, at den røde var den stærkeste. Ja, den grønne var ikke så stærk, hvis den orange var lidt stærkere. Ja, du kan få dem i forskellige farver. Min mave. Kaos. Du er godkendt alligevel, selvom du failede. Sig, jeg hedder Chilifi, jeg failede. Jeg hedder Chilifi, Og og jeg vandt. Jeg vandt. fail. Vi ses derude.